Kronprinsesse Mary fylder 50. Og i den anledning har jeg inviteret hende på besøg her i DR. Goddag. Velkommen til DR, deres kongelige højhed. Tusind tak. Vi har glædet os meget til deres besøg i dag. Vi har jo planer om at vise dem en masse klip fra deres tid i Danmark, og det skal foregå op i det område, hvor vi laver TV-avisen. Ja. Så hvis jeg må bede dem om at følge med, så går vi derop. Gerne. Her skal vi en tur i arkiverne og gense de største øjeblikke fra kronprinsessens liv i Danmark. Det er vigtigt for mig at blive rigtig god til dansk, og jeg glæder mig meget til, jeg kan tale flydende. Kom, lad os gå. Kom, lad os se. Gennem 1000 verdener venter vægtløs kærlighed. Det handler om at hjælpe og forebygge social isolation. Der er ingen, der skal stå alene i verden. Kronprinsessen er født i Hobart på Tasmanien for 50 år siden. Her voksede hun op med sine 3 søskende og forældre. Dengang hed hun Mary Elizabeth Donaldson, og som voksen flyttede hun til Melbourne og Sydney, hvor hun senere mødte kronprinsen. De kan se, der sidder Mette, som lige har været vært på middagsnyhederne. Wow, så står man midt i det. Men vi skal sidde herude. Vi skal her. Ja. Det er det, vi kalder produktionskontrol med alle knapperne. Ja, wow. Mange af dem. Det er vildt at kigge på alt det. Ja. Det er billeder. Ja, der er meget. Kan de huske nogle af tingene, når de kigger på det? Ja. Jeg er faktisk en meget visuel menneske. Det er den måde, jeg husker bedst på. Igennem billeder. Så forhåbentlig går det godt. Nu fylder de 50 og har snart boet i Danmark i næsten 20 år. Og jeg vil gerne begynde med at vise dem nogle billeder fra kronprinsens 50-års fødselsdag, hvor de netop selv taler om det her med at føle sig dansk. Mm-hmm. Du elsker dit land. Og den kærlighed har du for længst smittet mig med. Så meget, at jeg bliver dybt rørt, når jeg synger med på "I Danmark er jeg født, det har jeg hjemme". Velvidende, at nok føler jeg mig hjemme, men jeg er ikke født her. Min egen forklaring er, at vores rødder går sammen gennem hele livet. Vi finder hjem på ny. Når jeg har fundet det her klip, så er det fordi, jeg synes, at det på en meget fin måde rammer vores samtale ind i dag. Fordi det er jo noget af en rejse, at de har været ude på. Fra en australsk kvinde nu til mor til 4, kronprinsesse i Danmark, og med rødderne, som de selv siger i talen, så fint solidt plantet i den danske muld. Føler de dem egentlig i dag mere dansk end australsk? Som du selv sagde, det har været en rejse, og det med at komme til et nyt land, hvor alt er på et eller andet måde lidt fremmed, men jeg var også dybt forelsket. Og så kan man se, at så går det nemmere. Som man siger, kærligheden overvinder alt. Ja. Og jeg havde den ro, at min mand gav mig, og den måde, jeg blev modtaget af danskerne, den varme og omfavnende måde, også gjort, at jeg følte mig hjemme overraskende hurtigt i Danmark. Et hjem for mig er et sted, hvor man føler sig tryg, elsket og accepteret for den, man er. Det hele begyndte jo med, at de under OL i Sydney i år 2000 mødte Danmarks kronprins. Året er 2000, der er OL i Sydney i Australien. Kronprinsen er med som tilskuer, og en aften er han på besøg her på restauranten og baren Slip In og bliver præsenteret for Mary Donaldson. Der gik jo et stykke tid, før vi i pressen fandt ud af, hvad det egentlig var, de havde gang i. Men da vi så fandt ud af det, så gik det virkelig stærkt. Der skulle gå 1,5 år, før de første billeder af de 2 forelskede dukkede op på forsiden af ugebladene. Det skete i maj 2002. I efteråret 2002 går det celebre par ud sammen, og de lader sig fotografere sammen til venners barnedåb og bryllup. Mary Donaldson flytter ind i en lejlighed på Lange Linje i København, og i september begynder hun på et job som projektkonsulent
hos Microsoft i Vedbæk nord for København. Good morning, Mary. Good morning. How are you? Thank you. I januar 2003 sker der noget, som ikke er sket før i kronprinsens liv. Han kysser sin kæreste offentligt. Hvad faldt det egentlig for ved kronprinsen? Det, der ligesom bragte os sammen, var vores samtale. Han var meget nemt at tale med. Han virkede interesseret. Han var så nærværende. Han var charmerende. Han så godt ud. Så det var mit første indtryk. Og så kørte det derud af efter. Altså, min hustru og jeg, vi lagde ud med et langdistanceforhold mellem København og Aarhus, og det synes jeg faktisk var svært nok i sig selv. Hvordan fik de et langdistanceforhold mellem Australien og Danmark til at fungere? Ja, overraskende nok, det gik. Men det var det, at da vi først startede vores samtale, den holdt aldrig op. Og vi holdt kontakt med e-mail, lang telefonopkald. Vi skrev til hinanden. Det betød, at vi kunne lære hinanden at kende i ro. Det næste interessante, der sker i Mary og Frederiks liv, står dronning Margrethe for. På det årlige pressemøde på Chateau Cais har dronningen en overraskelse med i ærmet. Vi har mødt hende, som de er godt klar over, og sætter stor pris på hende. Er de glade på kronprinsens vegne? Ja, det er jeg da. Og de synes, at det er en god svigerdatter, de får? Det tror jeg, det bliver fint. Dronningen bekræfter indirekte, at en forlovelse er på vej. Men Deres Majestæt, de har jo selv været meget glade for at overraske. Ja, og så kan de jo det, jeg sidder og gør i øjeblikket, ikke? Efter bedste evne, så vidt jeg får lov. Men da de selv blev forlovet, der overraskede de, og med prins Joachim, der var de også meget glade for, at det var en bombe. Ja. Er de lidt ærgerlige over, at det tilsyneladende ikke kan blive en bombe med kronprinsen? Nej, jeg vil jo nok sige, at de herrer og damer fra pressen har jo detoneret den temmelig grundigt. Var det et pres for dem, at sådan nogen som os i pressen pludselig fandt ud af det og begyndte at spørge til det? Ja, det var en stor først overraskelse, da det skete. Ja, jeg var på vejen hjem fra arbejde en dag, og så pludselig fik jeg et spørgsmål. We know you're the Crown Princess girlfriend. Og det eneste, jeg tænkte var, jeg tog hovedet ned og gik så hurtigt, som jeg kunne til min bil. Og så fra den dag til den næste ændrede mit liv. Og det kom enormt fokus fra medier. Jeg bliver fulgt efter. Jeg er jo ikke længere bare Mary, der gik ned ad gaden. Det var nogle andre, der fulgte efter. Og det var noget af en omvæltning. Det klip, vi lige har set, der er det jo tydeligt, at hendes majestæt og prins Henrik er meget begejstrede ved udsigten til at få dem som svigerdatter. Hvordan forberedte de dem på det her tidspunkt på at møde deres kommende svigerforældre? Jeg tror, min forberedelse først og fremmest gik ud på at finde ud af, om jeg kunne se mig selv boende i Danmark, og om det var Frederik og mig. Så forberedelse til at møde med dronningen og prinsen, det var bare en af de skridt på vejen. Et af de skridt på vejen. Og det er ikke for at nedgøre det, fordi jeg var godt nok nervøs, og skal det nok gå, og jeg håber, at de kan lide mig, og kan se, at jeg er en ordentlig person, og alle de tanker, man kan tænke. Og det skete, at en eftermiddag, så sagde kronprinsen til mig, at min mor kommer til te. Men i dag? Var det første gang, de mødte dronningen? Ja, og så svarede jeg, i dag? Ja, hun kommer efter. Det er så fint. Jeg bare, fint? Du kan ikke sige til mig, det er fint. Hvad skal jeg gøre? Hvordan gør jeg det? Og hvad skal jeg tage på? Og er det noget, jeg skal gøre? Og, men han sagde, nej, men
du skal nok neje for hende. Så, nej, okay. Kan du vise mig, hvad det er? Så jeg lærte neje fra min mand. Og jeg håber, det er blevet bedre siden den. Har de billeder af kronprinsen nejer? Det tror vi bare Nej, kan se. det skal man bare have på nethinden. Fra pressemødet på Kajs, som vi lige så klip fra, der går der ikke særlig mange måneder, før hele verden jo får nyheden om deres og kronprinsens forlovelse. Og så skulle de jo stifte bekendtskab med begrebet en balkonscene. Det kommer jeg altid til at huske. Før døren åbnede, så kunne man mærke den der sum og snak og råb fra alle de fremmødte mennesker. Men den døren åbnede, når man fysisk mærkede det. Og det var Og så samtidig var det at træde ud i en ny virkelighed, hvor kronprinsen og jeg står fremme for første gang som et officielt par. Goddag. Goddag. Jeg vil gerne sige et par ord, før vi begynder. Jeg er meget glad for at være i Danmark. I dag er en meget spændende dag, så jeg er sikker på, at de kan forstå, at jeg er en lille smule nervøs. Jeg har læst, at jeg taler flydende dansk. Tak for det, men desværre passer det ikke helt. Det er vigtigt for mig at blive rigtig god til dansk, og jeg glæder mig meget til, at jeg kan tale flydende. Hvis de stiller spørgsmål på dansk, vil det være en stor hjælp, hvis de taler langsomt. However, there will be some questions that I will feel much happier expressing myself in English, so therefore I will do so. Tak. Jeg kan huske... Vi er så unge. Ja. Jeg kan huske, at jeg var meget, meget imponeret. Det tror jeg, hele Danmark var over, at de sidder i sofaen til det første pressemøde i Danmark og taler så flot dansk. Hvorfor var det vigtigt for dem at møde pressen på dansk første gang? Det var vigtigt, fordi jeg ville gerne vise, at min ambition og mit største ønske var at være dansk. At tage det danske sprog til mit sprog. Men jeg var ikke der på dette tidspunkt. Og det var også grænseoverskridende på mange måder. Og pressemødet var, og det vidste jeg ville være virkelig nervøs. Så jeg tror, det også gav mig noget at holde fast i, at jeg kunne, hvis jeg kunne kontrollere en lille smule af det, så var det en god måde at møde den udfordring. Men de virker ellers utrolig rolige, synes jeg. Det kan jeg love dem for, jeg ikke var. Jeg kan huske, før vi kom ind i havesalen, så vores daværende hofchef, Patornet, han havde taget mig med armen og sagt, træk vejr, træk vejr, det skal nok gå. Vi vidste, at det var ikke noget kritisk møde, vi skulle ind til. Alle var glade på vores vejen, men alligevel, det var så fremmed en begivenhed. Den der varme og omfavnende måde, som danskerne tog imod os og tog imod mig, det rørte mig dybt.
Nu skal vi tale om det, som var en kæmpe begivenhed for hele Danmark, men selvfølgelig allermest for dem og for kronprinsen, nemlig deres bryllup. Men inden vi kommer til selve brylluppet, så vil jeg godt lige vise dem et lille klip fra det galataffel, der gik forud. Prøv at se her. Hun har sørme det store rubinsæt på, som i sin tid var det, som dronning Ingrid altid gik med, eller bar til de større officielle ting. Og det er jo et fantastisk stort smykkegarnityre, kan man næsten kalde det. Det kommer fra Sverige i sin tid. Hun har også fået elefantordenen. Ja, og det er dronning Ingrids elefant, som hun har overtaget, så kronprinsens kommende hustru bærer altså både smykker og orden, som har tilhørt hans elskede mormor. Her står de kongelige så inde i Fløjlskemarkedet, hvor de skal hilse på aftens gæster. Vi kunne se Mary Donaldson lige rettede på sin fars krave. Ja, det er også en ny situation for ham jo. Og her kan vi så et flot view over hele salen med 2 af gobelinerne i baggrunden. Der er virkelig mange traditioner i spil her. Det hele er meget stort og pompøst. Hvad var det for en verden, der åbnede sig for dem? Men den aften, den var en smuk aften. Første gang, jeg skulle gå med diadem, som jeg følte som en stor ære, men også lidt af en pres. Kunne de nærmest fysisk mærke tyngden af historien på deres hoved? Ja, men pres i den forstand, at den havde sidst blevet båret af dronning Ingrid, som var højt elsket og beundret af danskerne. Så det kom med nogle forventninger, følte jeg. Kan jeg leve op til de forventninger? Vil folks mene, at jeg gør det godt, og alle de tanker, der kan komme igennem ens hoved. Men det var en særlig aften på mange måder. Højdepunktet i den her ugelange fejring, det var selvfølgelig brylluppet, altså den 14. maj 2004. Mary Donaldson på vej til sit bryllup med den, hun elsker, kronprins Frederik, til Danmark. Og her brudens far, John Donaldson. Og hvis ikke jeg tager meget fejl, så kig godt på Mary Donaldsons hoved. Det slør, vi ser, det er det slør, som dronning Ingrid bar til sit vielse med kong Frederik. Det er det slør, hendes mor igen, prinsesse Margareta af Sverige, bar. Et slør, som er fuld af tradition, et slør, som er båret i den Glücksborgske familie efter dronning Ingrid. Samtlige prinsesser i arv fra mor til datter har båret det. Vi bryder traditionen i dag. I dag er det Mary Donaldson, der får lov til at bære dronning Ingrids brudeslør. Og hvilken kjole hun har på, som forventet en meget, meget enkel kjole med en bådudskæring i hvid duchesse, syet i lange paneler, som man kan se foran, åbner sig en lille smule fra livet, så man kan se kniplingerne. Omkring 100 år gamle er de. Og jeg kan godt forstå, at kronprinsen står forventningsfuld. Alle rejser sig i kirken. Mary Donaldson på vej op ad kirkegulvet, de 60 meter op til en meget lykkelig kronprins. Og når Mary Donaldson træder ud i buen, vil drengekoret bryde i sang.
Så tilspørger jeg dig, Frederik, André, Henrik, Christian. Vil du have Mary Elizabeth Donaldson, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Vil du elske og ære hende og leve med hende både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den Almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad? Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Mary Elizabeth Donaldson. Vil du have Frederik, André, Henrik, Christian, som hos dig står, til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham, både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den Almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer ad? Ja. Så giv hinanden hånd derpå. Eftersom I forud har lovet hinanden at ville leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette for Gud og for os, som er her til stede, og har givet hinanden hånd derpå, så forkynder jeg jer at være ægtefolk. Har de egentlig set de her billeder før? Det er rigtig længe siden, må jeg sige. Hvordan er det for dem at se de her billeder nu? Jeg bliver faktisk ret rørt. Alle var glade. Det var virkelig en fejring af kærlighed og fremtid. Og solen er brudt igennem. I samme sekund, som døren gik op til kareten. 20.000 mennesker er stemlet sammen på Amalienborg Slotsplads. Der har været langt over 100.000 danskere i gaderne til brylluppet. I dag har vi netop fået en melding om fra politiet. Her ankommer kareten. Her ankommer kronprinsparret. Og her kommer Danmarks kronprinspar, kronprinsesse Mary, kronprins Frederik, og vinker til folket. Og hvilket menneskehav. Det var stort. Det var virkelig stort. Og det var virkelig en blanding af australsk og danske flag. Og så, det gjorde mig til ting, at man ikke havde bare accepteret mig for den jeg er, men også accepteret min baggrund og hvor jeg kommer fra. Og taget det til sig. Når man ser billederne, så ligner det jo grandgiveligt noget fra en Hollywood-film, altså et ægte eventyr. Føler man selv det, når man er midtpunktet i det, eller har man hovedet et helt andet sted? Når jeg kigger på det, så tænker jeg, ja, det var eventyrligt. Både når jeg kigger nu og på dagen selv, det var eventyrligt. Og jeg tror, hvert brud, vortende brud får det. Det er et råd at nyde hver eneste øjeblik. Vær til sted. Prøv ikke at miste dig selv i det. Mm-hmm. Og det prøvede jeg virkelig også at gøre. Men jeg må sige, det er nogle ting, når jeg kigger på det, at de får virkelig menende og følelser til at komme op i mig. Men det er mange ting, jeg er lidt tåget. Min mene er lidt mere tåget, fordi det var en overvældende dag, og man kan ikke tage det hele ind. Hvordan var det, hvis jeg må spørge for deres far? Fordi for deres familie fra Australien må det her jo også have været en kæmpe omvæltning. Og nu kommer man til Danmark, og en ting er, at man skal gifte sin datter væk, men tænk engang at gøre det under de her omstændigheder. Det må også have været en utrolig oplevelse. Ja,
når jeg ser min far der, jeg tænker bare, wow, han så ud som, han nyder det fuldt ud. Og han står smilende, og kan se, han så stolt ud. Ja, det bliver man rørt af, ja. Men min familie, de er nogle mennesker, der har begge ben plantet på jorden. De er gode til at omgås alle mulige mennesker og begås i alle mulige situationer. Jeg må indrømme, at jeg havde lidt skyldfølelse, at jeg skulle udsætte dem for noget, der for dem var så uvirkeligt. Og jeg havde fået lidt tid til at vande mig til noget af det, men så pludselig skulle de komme og lande direkte ind i et bryllup på den her størrelsesorden. Det var, tænkte jeg, en kæmpe mundfuld, men de var så glade på vores vej. De er jo fuldstændig ret. Når jeg ser billederne, så bemærker jeg også, at deres far virker meget rolig og til stede. Er det ham, de selv har deres ro fra og styrken til at rejse om på den anden side af jorden og begive dem ud på sådan et eventyr her? Det vil jeg nok sige. Jeg tror også, at min mor havde meget ro over hende. Jeg har fået at vide mange gange i situationer, hvor jeg føler mig ikke så tilpas, eller lidt uvant situation, men du virker så rolig. Det er noget, jeg udstråler, selvom indeni er jeg ret nervøs, eller føler mig usikker. Men jeg tror også, det hænger sammen med, at mine forældre har altid sagt, at man kan kun være sig selv. Og det på et eller andet måde giver en ro. Senere så er det jo en meget bevæget dronning, der også holder tale for dem og kronprinsen. Jeg vil godt lige vise dem et klip af det. Denne er dagen. En glædens og festens dag, da vor ældste søn skulle stå foran alteret med sin brud, og vi skulle byde hende velkommen i vores hus, i vor familie og i vort land. Mary, i dag byder hele Danmark dig velkommen med åbne arme. Med varme og værdighed har du mødt os, din nye familie og alle dine nye landsmænd. Du indgyder også tillid. Om dig blomstrer også Danmarks have. Mr. Donaldson, this is a day of celebration in which we all share. No wonder if you and your family may feel a touch of apprehension, for it is also the day when your last and youngest daughter is leaving her family, as she has already left the country where she grew up to settle very far away. Now she takes up a new and challenging life. Her new countrymen receive her with enthusiasm, not only as Crown Prince Frederick's bride, but also for the qualities they already perceive in her. As we have come to know Mary, we, her parents-in-law, have come to love and admire her. She has great inner strength, and she exudes a calm warmth that inspires confidence. She has shown the courage to place her future life in Denmark. May we always be worthy of her trust. Det er smukt sagt. Så smukt sagt. Må vi altid være din tillid værdig. Hvad følte de, da dronningen om dem sagde noget så smukt? At jeg var hjemme. At det skal nok gå. På den måde, det er fordi, at jeg reflekterer, at jeg kan se det, fordi det var ikke den, jeg tænkte, det skal nok gå på dette tidspunkt, men det er mange udfordringer, man møder, og det med at være en offentlig person kommer med en helt ny verden af udfordringer. Men hendes ord til mig og til min far på bryllupsdagen, det bare gav mig tillid på, at
vores liv sammen, og mit liv i Danmark, og min rolle som kronprinsesse, det var mening. Et andet højdepunkt ved et bryllup, det er jo også gommens tale. Jeg vil godt lige vise dem et klip fra den. Dette øjeblik er os to. Nye sammen, unge sammen, uskyldige sammen, forelskede sammen, bare sammen. Du giver mig tryghed, glæde og lykke. Jeg er nærmest ved at boble over af spørgeløst på, hvad den nærmeste og fjerneste fremtid vil bringe for os. Og det er dig, der skal svare. Men jeg skal nok prøve på at styre mig. For 2 spørgsmål er jo allerede besvaret med et ja af os begge 2. Det er svar, som vil gælde for os for altid. Og behøver vi lys i vores søgen på svar, kræver det blot, at vi hæver blikket og kigger op mod himlen. Der ligger evigheden, der til lige kan vise os vejen, der til tider bliver væk. Jeg elsker dig, Mary. Kom, lad os gå. Kom, lad os se. Gennem 1000 verdener venter vægtløs kærlighed. Deres majestæter, deres kongelige højheder, må jeg bede alle rejse sig, og med mig udbringe en skål for min brud. Kronprinsen siger blandt andet til dem i sin tale, at de var unge og uskyldige sammen. Kan de stadigvæk mærke den følelse nu, hvor de nærmer dem 50? Det er et flot, rundt tal, 50. Men alder for mig er mere en følelse, så jeg føler mig stadig ung og frisk. Måske mindre uskyldig. Med deres nye titel og deres nye tilværelse, der kom der jo også en stor omvæltning i deres arbejdsliv. Ikke mindst som repræsentant for Danmark på delegationer rundt omkring i verden. Men de arbejder også med mange ting, som de selv har valgt. Områder, som deres hjerte banker særligt for. Det er 3 år siden eleverne på Falconergårdens gymnasium i København begyndte på projekt Netværk. Det er en fornøjelse at møde jer igen efter 3 år. Netværk sætter fokus på trivsel og har som mål at forebygge ensomhed. Det er ikke noget, vi taler om, fordi at være ensom og at være alene er lidt pinligt. Jeg har oplevet at føle mig ensom, kortvarig ensom, da min mor døde. Men det var kortvarigt, og det er langvarig ensomhed. Det er det er skadeligt for vores helbred og vores livskvalitet. Og det er det, vi skal sætte fokus på. Hendes kongelige højhed, kronprinsesse Mary, tog i dag sportstøjet på, og sammen med håndboldspiller Mikkel Hansen lancerede de det nye digitale værktøj Anti-Bully, der skal hjælpe klubberne med at forebygge mobning. Kronprinsesse Mary ankom i dag her til krisecentret i Ringsted, til daglig et hjem og tilflugtssted for kvinder, der er udsat for psykisk eller fysisk vold. Det er utroligt, hvad man møder fordomme ude i verden, og det er derfor, det er så vigtigt, at der bliver bakket op om os. Og vold, den rammer alle niveauer i samfundet. Ja. Det er ikke kun én type person. Nej. Det hele handler om at hjælpe og forebygge social isolation. Og det er mit hjertesag. Der er ingen, der skal stå alene i verden. Hvis vi ser på de udsatte grupper, hvorfor har de så især valgt at gøre noget der? Jeg har altid haft svært med at se et menneske stå alene. At stå udenfor. At ikke forstå, hvorfor de kan ikke være en del af en gruppe. Eller komme ind i varmen. Jeg har altid haft en meget stærk retfærdighedssans og en tro på, at vi er alle født lige, og at lige muligheder skulle være for alle. Så jeg så, at min platform var, at jeg kunne bruge det til at være en stemme for dem, der ofte ikke høres.
Her på klinikken tager man sig af HIV-smittede børn, men også af raske børn, hvis forældre er smittede. For HIV er for mange stadig et tabuemne, og derfor oplever børn, at de bliver drillet og set skævt til. De er meget klar over, at det er en forebyggende indsats, det skal til. Og de kan ikke nå alle, men hvad de gør er en stor forskel for mange at forbedre deres livsvilkår. Jeg er blevet meget berørt over de elendigheder, vi har set. Og de historier og skabene, vi har hørt. Det er meget ofte billeder, der kører i mit hoved af små ansigter og voksne ansigter, hvad de har set og hvad de har oplevet. So how old is the baby here? Kronprinsessen er forkæmper for kvinders rettigheder og ligestilling verden over. En kamp, hun nu også fører i Burkina Faso på rejsen her. Når vi har forståelse for det, og forståelse for de dybt forankrede kulturer og traditioner, vi har med at gøre, så kan vi bedre sætte ind med det rigtige støtte. Føler de, at de gør en forskel, når de kommer ud og møder mennesker? Altså, kan de mærke, at det er dem, der kommer som kronprinsesse? Jeg vil ikke sige, at det er fordi, det er mig, der kommer som kronprinsesse. Det er fordi, det kommer en, som vil gøre forstå det, de står. Men jeg arbejder ikke alene. Jeg også har for øje, at vi arbejder stærkere, som når vi samler kræfter. Det har også været den måde, vi arbejder på i Maryfonden, at vi bringer utraditionelle aktører sammen, så vi kan være endnu bedre klædt på til at møde de mennesker, hvor de er, men også at hjælpe dem på bedste vis. Den anden side af deres arbejde, det er jo den mere repræsentative, når de er ude og fremme danske interesser i udlandet, for eksempel. Prøv at se her. Det danske kronprinspar indledte i dag et erhvervsbesøg i Sverige. Det største danske erhvervsfremstød i USA. Det største danske kultur- og erhvervsfremstød i Japan nogensinde. Japansk presse er mødt talstærkt op. Det skal foreviges, når det danske kronprinspar bliver modtaget af Japans kommende kejserpar. Man oplever den traditionsbundede samfund, men samtidig er den her nysgerrighed og øje for innovation og at kigge ud i verden. Danmark har rigtig mange løsninger for de udfordringer, vores verden står overfor. Og det er en ære at kunne gå ud og vise verden, hvad vi kan, og hvad vi kan i partnerskab. Fordi det er også noget, Danmark kan gå til at eksportere. Nu tager vi en tur til Paris, og samtidig handler det om dansk arkitektur. Ja, besøget skal styrke Danmarks position og tilstedeværelse på det franske marked, der nærmest har været en umulig opgave for arkitekterne i flere årtier. Om det er grønne omstillingsløsninger, arkitektur, medicin, fødevareproduktion, kultur. Vi kan rigtig, rigtig meget, så vi gør det med stor stolthed. Kronprinsparret er blevet modtaget i præsidentpaladset af Italiens præsident Sergio Mattarella. Formålet med besøget det er blandt andet at øge den danske eksport af bæredygtige fødevarer og moderne teknologi på sundhedsområdet. Trafikken brød sammen, da kongefamilien, som det første her sidst på eftermiddagen, tog et par cykeltaxaer gennem Hanoi. Hundredvis af lokale unge fulgte dem på vej. Det er meget morsomt at være 2 generationer sammen, må jeg sige. Og lærerigt også for en gammel rotte som mig. Det er første gang, kronprinsessen er med på officielt statsbesøg. Det har været en stor oplevelse. Og jeg har altid været i Vietnam for en meget fascinerende land. I dag var delegationen nået til byen Boston i den nordøstlige stat, Massachusetts. Does it make a difference? Oh, I actually really do think it does. I think that one thing that I think Europeans may not know about Americans is that even though, of course, we do not have a monarchy, there is a certain fascination, and they're such lovely ambassadors for their country. Hvordan oplever de deres officielle arbejde, deres repræsentative arbejde i forhold til de hjertesager, som de også arbejder med?
det er en del af en meget vigtig del af rollen, og det er en meget alsidig rolle, og det er noget, som jeg er meget glad for. Og når vi nu taler om officielle pligter, så kom kongehuset med den her nyhed. I dag blev kronprinsesse Mary udnævnt til rigsforstander. Det betyder, at hun i fremtiden kan varetage dronningens forpligtelser, hvis majestæten for eksempel er på rejse i udlandet. Kronprinsessen underskrev i dag den nødvendige erklæring om at ville overholde grundloven, så nu er hun forfremmet til rigsforstander. Det har ellers indtil i dag kun været kronprinsen, prins Joachim og prinsesse Benedikte, der har kunne varetage jobbet som rigsforstander af Danmark. Hvad betyder det for dem også at være rigsforstander? Jeg var og stadig er meget rørt og beæret over den tillid, dronningen viste mig med at udnævne mig til rigsforstander. Det er med glæde, at jeg støtter op om den opgave, den vigtige opgave, som regent har. Og jeg har kun prøvet det et par gange nu, men jeg påtager mig rollen med ansvar og umodighed, men også interesse. Føler de dem parat til det? Jeg bliver klædt godt på. Hvordan er det egentlig, at ens svigermor også i en eller anden forstand er en form for arbejdsgiver? Hun er en gårdslagsen. På en måde ens rolle og ens familie, det bliver til en helhed, at man ikke separerer så meget. Så jeg ikke ser hende som min arbejdsgiver på den måde. Vi i pressen følger jo selvfølgelig deres arbejde tæt, men vi følger jo også deres familie. Ikke mindst når der er mærkedage, eller hvis der er familieforøgelse. TV-avisen God aften. I dag fik hele Danmark ham så at se den nyfødte lille prins. Kun 5 dage gammel og solidt slumrende blev Danmarks nyfødte prins af Danmark båret væk fra den trygge fødselsgang og ud i verden. 2 stolte forældre, kronprins Frederik og kronprinsesse Mary, satte ord på den kongelige fødsel. Kronprinsesse Mary, hvordan føles det at blive mor for første gang? De er spændende, men det er det mest positive. Hvad tænker du? Anderlige ting i hele verden. Jeg begyndte at overveje, om han skal være storbrønder. Men først gik turen hjem til Fredensborg. Der ser vi dem og kronprinsen komme ud ganske kort tid efter, at de har født. Og der står et helt pressekorps og venter dem. Jeg tror, det er de færreste forældre, der drømmer om at blive mødt af et fuldt pressekorps lige efter en fødsel. Synes de egentlig, det var rimeligt? Hvis jeg bliver stillet det spørgsmål på dette tidspunkt, så vil jeg have helst sagt, at kan jeg ikke bare tage hjem? Men vi deler vores glæde, vores sorg, familie, forøgelser, så jeg forstår hvorfor. Og han er en kommende kronprins, så han er en del af Danmark på den måde, så det med at kunne vise ham frem for alle. Det var en glæde for os at kunne gøre det, men man er lidt sårbar på dette tidspunkt. Hvordan opdrager man et barn, en ung mand, til en dag at skulle være konge? Det er klart, at Christian har en forudbestemt livsretning. Og meget af det, vores børn over tiden lærer at forstå om at være en offentlig person, at være en del af det kongelige familie, foregår igennem osmose, at være en del af den familie, man er en del af. At se os på arbejde, at være med os ud
til noget officielt, eller hvad det nu må være. Men han har en ubestemt livsretning, men det er vigtigt, at han forstår, at han skal forme det selv. Og så skal vi til dagens prinsessenyt. Og lille pigen, som hun altså kaldes indtil nu, sov for alt i rakken, for alle de snorende kameraer og for de spørgende journalister. Lige nu ryster jeg lidt. Undskyld. Det har jeg. Og så var seancen ved at slutte. Udenfor ventede omkring 1000 mennesker med hurra, tillykke og flag. Og så gik turen mod Fredensborg, hvor storebror Christian ventede. Det kunne næsten ikke blive mere folkeligt, da kronprinsparret ankom med børnene her til Holmens Kirke i hjertet af København. Der skulle vinkes. Selv tvillingeprinsessen her i armene på kronprinsesse Mary ved allerede, hvad det drejer sig om. Og kort før klokken 4 kom så de vigtige ord. Hvad er barnets navn? Vincent, Frederik, Minik, Alexander. Hvad er barnets navn? Josefina, Sofia, Ivelo, Mathilda. Hvor er de kære? Meget. Ikke det i dem. Ja, det vidste jeg. Er det vigtigt for dem, at deres børn også får det, man kunne kalde en så normal børnetilværelse som muligt? Jamen, en familie er, hvor man føler sig tryg og elsket, og hvor man kan være lige præcis den, man er. Og for os, det er grundsten, tillid, gensidig tillid. Så det er også med til at sørge for, at børnene kommer med detaljer, de skal komme med, så vi ved, hvad det foregår. Så når vi har tillid til det, også når de kommer op i det teenagealder. Så man har tillid til, at vi ved, hvad de har gang i. Så får de den tilsvarende frihed. Frihed under ansvar. Ja, det er sådan, man kan se det. Mm. Ja. Men jeg håber, at nu at vi har 2 teenager i huset, og vi lever i en tid, hvor alle på alle tidspunkter og alle steder kan tage et billede eller en video. Så man er mere eksponeret, end da kronprinsen var ung. Og de teenagerår, det er nogle transformative og også sårbare år, hvor vi laver fejl. Og fejl er vigtigt, og forhåbentlig lærer man fra dem. Men vi håber, at vores unge fortsat får den frihed og plads til at lave de fejl, at komme igennem de år. Man er nødt til at søge og undersøge for at lære en selv at kende. Nu har vi set mange klip fra deres officielle liv, fra deres hjertesager, de arbejder med, også fra deres familie, og bryllup og forlovelse osv. Men de har jo også deres helt eget private frirum, og der har været nogle enkelte lejligheder, hvor vi har fået lov til at være med der. Det ligner DDR. En daglig løbetur i parken omkring Fredensborg Slot med hund og høj puls. Men det er også et nødvendigt frirum for kronprinsesse Mary til at få mudder på løbeskoene og ridser i galalakken og til at få ryddet op indeni. Jeg faktisk tænker rigtig meget og føler som om jeg tænker meget klart, når jeg løber.
Kronprinsessen bliver bombarderet med ønsker om at kaste glans over alt, fra sociale sager til det mere celebre, og de bliver sorteret med hård hånd. Men i takt med, at det danske sprog falder på plads, bliver talerne flere og mere nuancerede. Okay. Hvor vigtigt er det for dem at have de her helt personlige og private frirum? Det er enormt vigtigt. Og natur og bevægelse er en del af mig. Og så er det også det med det danske, den særlige årstid, hvor jeg virkelig holder af at komme ud i naturen. Om det er en gåtur med hunden, eller med familien, eller en ridetur på hesten. Og det er forår, hvor byen springer ud og skaber en fluorescerende grøn eventyrland. Og det er en følelse af, når man er ude i naturen, at man er mere forbundet. Der kommer en ro, tid til refleksion. Og når man løber, at ens tankerne pludselig samler sig på en meget mere fornuftig måde, på en eller anden måde. Jeg sætter meget stor pris på det. Den mindste hest får det fleste gulerødder. Har du en cigar? If you see a crocodile i det badekar, du skal ikke være bange, for han er så rar. If du giver ham en kop kaffe eller en god cigar. Du kan også godt lide chokolade. Nej, det kan du ikke. Jo. Det kan du ikke. Du hader chokolade. Vi har lavet et 6-tal nu. Så går vi ind her, og så krydser vi vores 6-tal, og så går det over og bliver et 8-tal nu. Så det er det. Hestene for mig er også en anden frirum. At så snart jeg kom ind i stallen, så glemmer jeg alt andet. Det er virkelig næsten en form for meditation, fordi man tænker på ikke andet, end hvad man har gang i nuet. Og det med at arbejde sammen og passe på så stort og flot et dyr, det er meget, meget givende. Og nu fylder de jo 50. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Man hører nogle gange fra folk, der er ældre end en selv, at de siger, at man får en ro, et overskud, at man måske hviler lidt mere i sig selv, når man bliver ældre. Føler de det? Jeg er ikke en, der tænker så meget over alder. Men når de siger det på den måde, vil jeg nok se, at med alderen har givet mig en grundlæggende følelse af at være blevet mere helt menneske. At ville mere i mig selv. At tro på mig selv og mine instinkter. Og så måske også at tørre måske mere. At kaste sig ud i nye interesser, nye udfordringer. Livet er vidunderligt. Jeg glæder mig til at se vores børn blive til voksen, og når de er klar, skabe deres egen familie. Jeg glæder mig til alle de nye kapitler, og jeg glæder mig også til at blive gammel sammen med min Frederik. Tak. Vores rødder går sammen. Du giver ham en kop kaffe. Gennem hele livet. Vi finder hjem på ny. Vi vil gerne runde af med at give dem en lille gave. Faktisk er den så stor, at vi kunne ikke pakke den ind. Så den er ude på den anden side af TV-avisens studie, så må jeg ikke have lov til
og vise dem derud, Ja. hvis de følger med mig her. Det var spændende. Tusind tak.